God redning. Så hvis jeg laver bare 2 mål, så vinder jeg. Men det gør, så skal jeg stå. Er det ikke rigtigt, Nora? Jo. Det gør du ikke. Jo, det gør. Okay, Hvis han- okay, jeg scorer nu. Hvis han får et mere mål, så vinder han. Der var de bu. Er du klar? Åh. Der var vinker. Og han danser. Okay. Og han har allerede vundet. Den lille. Skal vi vinde? Bum. Okay, sidste skud siger lige lukket. Vi så det ikke. Prøv lige at vise det igen. Bro. Hvad for en? Hvad for en? Ja. Åh. Han er læst. Kom igen. Stop med det der. Er du klar? Ja. Han er læst. Og by the way, husk at like og subscribe. Fuck. Det er en keeper. 2 skud. Det er mig til at stå bagefter. Nej. Hvis du vinder. Yes. Jeg skruer ind til så Skibidi. sidste. Det er rigtig skibidi. Fuck, jeg scorer. Okay, Hjalte. Og Hjalte, han scorer ikke. Nej, det var jeg ikke. Okay. Hey, hvis lige hvad du gør til... Okay, så har vi. Hej, Danny. Hurtigt, Hvis jeg scorer en til, så vinder over en Norski. Og du har 3 skud. Og han vinder. Hør, så skal vi så. Nej, Og så er det dig. 2 mere. Enig. Jeg har set det. Der er okay. Jeg har set det. Jeg har. Var det ikke den forkerte side, Nora? Jo, det var det. Haha. Fuck. Jeg kan ikke holde styr på det. Venstre. Et mål. Hvad? Du har et. Så du har 3 skud tilbage. Og hvis Nora han Nej! eller hvis H.C. gør, Hvad? hvis han redder alle, så kommer han Okay, 3 mål. Kan rekorden være 3? Nej, for det har jeg Hjalte. Han lavede 4. Okay, så hvad var det? 2 mål. Det var 2 ud af 5. Okay, H.C. så kom. Så keeper. Så der var den der basket. Det er lige, hvor det skyder. Jeg skyder. Der. Nej, det var den musik. Var det? Nej. Var det ikke den forkerte? Jo, det var det, jeg kastede mig derover. Det Og var nemt at se. Okay. Jeg har læst det. okay, så har vi den. Jeg har læst det. Bum, Nej, bum, bum. skal jeg score andet nu? Syv. Alex, vi sagde ikke siden, bro. Kan han? Kom nu, han må ikke score det sidste. Han må ikke score. Nej, jeg har et. Kom nu. Jeg Skud. Ja, hvis jeg scorer. Fuck ja. Hallo, jeg synes, jeg fortæller. Der er en, der misser, og der er en, der scorer. Ja. Så nu er det ikke bare 5 ud. Så nu skal du kun skyde en. Så. Nu har jeg læst af. Ja, okay, så nu er jeg. Du er fandme også heldig. Så er det igen. Jeg ved, du skal skyde midten, det er sådan en udskik. Ja, okay. Nora, så er det mig turn. Kom nu lidt. Så er I her igen. Og han fucking vinder. Hjalte.
det var dårligt. Jo, den var. Kan jeg se rekordet? Du redder den, Adam. Nej, det kunne faktisk ikke. Okay, du skal score 4. Det kan Eller 5. Det kan jeg sgu. Eller hvis det skal lige igen. Altså, Kom bare. jeg har ikke set det. Så. Yes. Nu skal jeg score resten. Nu skal du score. Hvis du misser en gang til, så... Ja, da. Okay, Adam! Okay, tak. Fuck. Yeah! Jeg har allerede vundet. Jeg har et sidste. Body. Jeg tror det faktisk, at Hvor man det skal er hele tiden, så den er. Så. Okay. Fuck. Men det er stadig mig. Kom, det er stadig.